så skal jeg bruge en HF, for jeg kan læse videre til fysioterapeut. Jeg vil videre som multimediedesigner. Min drøm er at blive bioanalytiker og forske i gener. Jeg ved godt, at det er som mor, det går langsomt for mig. Men en dag, jeg skal nok bare blive der god. VUC hjælper dig videre til din drømmeuddannelse. Hvad drømmer du om?